Jeg blev inviteret til at spille Panna til Streetmakers 2-års jubilæum, og det handler om at lave så mange toiletter som muligt. Så jeg øver mig hele tiden, og det fede det er, at alle medarbejdere de bakker mig helt vildt op. Det plejer at være sådan et roligt sted, det her. Men nu er der simpelthen bolde over det hele tiden. Og Carsten! Binde, Carsten! Det her det går altså ud over vores psykisk arbejdsmiljø. Det er helt sikkert. Ja, det kan godt være, at jeg begynder at tage ferie nu, indtil det er overstået, fordi at det holder mig ikke. Yeah. Altså, jeg er på min tredje skjort. Nu skal det simpelthen stoppe det her. Det er hurtigt! Så har jeg hørt, at jeg skal spille mod en eller anden pige, der hedder Mimi. Jeg tænker altså, hvad kan hun? Kom ned og se mig. Brillere over for Mimi. Der er også gratis kage og kondivand, så der er ingen grund til at blive væk.